Hej. Hej. Og kom I alle sammen bare herover. Yes. Hvor mange er I? Wow, det er startet. Det er kun mig, der skal danse. Jeg hedder Trine, og i dag er jeg kommet sammen med min bedste veninde, og så har jeg også taget min coach med. Dig har man da set før. Ja. Det er da dig fra Top Guns video. Ja. Er du god? Ja. Ja? Ja, du er så. Godt. Kan du vinde det her program? Ja, da. Jeg hedder Trine, og jeg er 18 år, og jeg kommer fra Malling, som er en lille by, der ligger lidt uden for Aarhus. Jeg danser et par gange om ugen. Jeg træner meget selv og træner også i dansestudier. Og jeg har danset i 7-8 år nu, forskellige stilarter, indtil jeg har fundet det, som lige passer for mig. Jeg danser en meget dancehall-inspireret dans, hvor det handler om at bruge hofterne og numsen rigtig meget, hvilket jeg ser til min store fordel. Jeg har altid fået at vide, at jeg havde en stor numse, og folk har altid gjort lidt grin med det, og jeg har egentlig ikke helt kunne forstå, hvorfor der skulle gøres grin med det. Jeg har valgt at stille op i Danmark har talent, fordi jeg synes selv, jeg har en ret speciel måde at danse på, og det handler også lidt for mig om at vise, at det er helt okay at have en anderledes form for krop end de tynde modeller, man ofte ser. At Trine har meldt sig til Danmark har talent, det er måske lidt grænseoverskridende. Altså, jeg tror aldrig selv, jeg ville have tørt det, fordi det er jo sådan landsdækkende tv, men jeg synes, det er helt vildt modigt, at hun tør gøre det. Og jeg er sikker på, at hvis hun giver alt, hvad hun har, så skal hun nok gå videre. Hej, hej. Hvad har du for, at du kan vinde det her program og synes, at du skal stå på scenen lige nu? Jeg skal twerke. Du skal twerke. A.K.A. ryste med numsen helt vildt. Hvorfor kan du godt lide at danse det her? Altså, jeg har jo altid interesseret mig for den musik, som man sådan twerker til. Og så har jeg bare en rigtig stor, meget blævrende numse. og så handler det jo ligesom om at koble de ting sammen. Sådan, så. Det handler om at blande de ting, man elsker og man er født med. Præcis. Perfekt. Jeg tror bare, du skal se at komme i gang hurtigst muligt. Det kan jeg mærke. Ja. Mister nummer 1. Ej, spændende. Ja. Se lige på dig selv. Se lige på dig selv. Det er jo Top Guns sang. Se lige på dig selv. Se lige på dig selv. Du fræk, du fræk, du fræk. Uchi-wali-wali, uchi-bang-bang. Tobi-bakken laver tats på din dame-bang. Uchi-wali-wali, uchi-bang-bang. Undskyld, vil du med mig hjem? For jeg vil gøre noget godt på dig. Jeg har set dig længe. Du gør din ting. Hold nu op. Jamen, sikken menu, vi fik der. Og du introducerede den så fint med, at du har en stor blævrende numse. Men jeg vil også sige, der er jo altså også nogle muskler inde i den numse der. Men nu sidder jeg og tænker på, om den vidunderlige nummi kan vinde. Danmark har talent. Selvfølgelig. Jo. Og hvad så i finalen? Hvad muligheder er der? Har vi set det, der er? Eller forstår du, hvad jeg mener? Jeg forstår godt, hvad du mener, og nej, I har vel ikke set alt det, der er. Dansedronningen. Er det noget dans, du har... Prøv at høre, jeg tror, at det der det eneste fag, jeg ikke har haft på balletskolen. Og det er en fejl. Helt klart, men altså, Gud har ikke givet mig den samme smukke, runde bagdel, som du har fået. Og så slår det jo et slag for kvindekroppen, det synes jeg er ret fedt. Det gør det. Jamen, vi skal sige ja eller nej. Jeg synes, det er fantastisk, det du har lavet. Jeg følte mig bare ikke så underholdt. Desværre, det bliver nej for mig. Altså, hvis vi skal høre Top Gun, og vi skal have numser, så siger jeg ja, selvfølgelig. Det bliver jeg nødt til. Det skal vi. Jamen altså, jeg siger ja, men jeg siger måske ikke bare ja.
Nej! Du har fået The Golden Buzzer, det betyder, at du går direkte til live-programmerne. Hvis du vil se mere til Danmark har talent, jeg starter forfra igen. Ja, seriøst, jeg ved ikke, hvad jeg skal gøre. Hvis du vil se mere af Danmark har talent, så abonner på vores YouTube-kanal. Følg os på Facebook eller på Instagram. Vi ses.